i junglen. Borneo? Ret meget ude i junglen på Borneo. Ja. Vi kan fortsætte videre frem, se hvad der sker. Ja, så vi finder nogle monkeys. Monkeys. Eller den der dumme viper. 20 minutter har du, så er du bare toget. Jeg har set... Jeg ved ikke, hvad det igen kan høre det. Det har været her hele tiden. Jeg har set nok slanger fra i dag. Det bliver helt her ikke. Så det her konstruktionsmæssige vidunder. Bæreevner er helt i top. 2 grader. Det er fint nok. Thomas Lade, han vil bare godkende det her med det samme. Ja, men det er fordi, du kan ikke have 3 brædder. Altså, de vipper lidt. Det er lidt som at gå på en vippe. Nej, se. Jeg håber, de kan pikke en op her. Jeg tror ikke, der er pick-up center her. Der er kold cola, det er der helt sikkert, Silje. Det var sådan. Jeg ved det. Okay. Ah, men prøv nu at se. Hvor lækkert det lige pludselig er. Kan man ikke? Ah. Nå. Kan du hygge dig?